Godmorgen og velkommen til den her vlog i dag på min kanal. Lige nu sidder jeg sammen med Alexander. Hvorfor er vi flyttet til? Vi er på vej til Asentoft lige nu. Så først på bordtennis her. Men ja, der kommer noget mere, når vi kommer dernede. Så vi ses. Hej. Hej igen, folk. Så nu er vi der snart. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at vlogge inden i salen. Men ja, alligevel bliver den her vlog ikke snart nok så lang. Undskyld for det. Men ja, vi ses igen. Hvor lang tid har han fortalt? Et år. Og det er sådan, hvordan det er det hele. Der er en bronche. Jeppe, har du tjekket lige din taske? Ja, hvis jeg sidder på. Det er bare en bronche, guys. Der er en af jer, der har fået den. Jeg har flygt den. Ja, jeg kan huske. Ja. Fuck dig! Jeg har ikke skidt! Undskyld, jeg ikke får vlogget så meget. Guys, undskyld, jeg ikke får vlogget så meget der igen. Jeg har bare ikke haft tid til, for jeg spiller så meget. Så ja. Undskyld, jeg er så langt. Alex, sig hej. Igen, sig hej igen. Benja, Alex, sig hej igen. Pækhud. Snak pænt, Benjamin, det er min vlog. Han snakker altid så grimt. Alex, hej. Godt. Vi ses igen. Hold. Nå. Allerede i mester flytter jeg mig til City. Jeg vandt bronze. Se, jeg vandt bronze. Så guys. Hvad vandt du, Alex? Hvad vandt du, Alexander? Hvad? Ikke lige nu. Nå, men bare lige se, hvad du vandt til. Okay, han vandt bronze. Jeg vandt sølv. Og Benjamin, han vandt sølv. Så ja, igen, nu skal vi finde den her vlog i så langt. Og der kan I se dem rigtigt. Hvorfor Benjamin, snak pænt, når jeg vlogger. Hvad vandt du? Hvad du? Fuck, du rød øjen på den. Jeg ved ikke, om det her er lidt bedre, men ja. Hey folkens, I må meget, meget undskylde, at jeg vlog ikke blev længere, men jeg fik ikke filmet mere. Jeg kunne ikke sådan rigtig få mig til det heller. Men ja, jeg skal nok love, i morgen, der bliver vloggen i hvert fald et kvarter lang, hvor jeg ikke skal forsynge så meget, som jeg lovede. Men ja, alligevel nyd vloggen. Ses i morgens vloggen.